Hej, det er min lillebror. Vi har lige været i biografen. Og det var faktisk sjovt nok. Men den her video, det er bare lidt, hvordan man viser, hvordan man slår sig. Det tager jeg lige lidt. Vent her YouTube. Det her, det er mit våben. Vi ses YouTube. Ej, okay, ikke endnu. Men jeg bliver meget glad, hvis I giver den en like, fordi det er min lillebror, og han har aldrig nogensinde været med på sin video her før. Så jeg håber, I vil kunne lide den. Så vi ses. Ben Oliver. Hej hej.